Hvis du har hus og have, så ved du godt, at der er altid en masse projekter, der trænger til at blive lavet. Og der er faktisk meget af det her, som du både kan og må gøre selv. Hvis du ved hvordan, og hvis du har lyst og mod til at kaste dig ud i det. For det kan være en enorm tilfredsstillelse at have gjort det her arbejde selv. Og der er altså også tit en del penge at spare ved det. Ja, det er faktisk også bæredygtigt både at vedligeholde og reparere, fordi det er måden, du kan forlænge levetiden på. Og bæredygtighed kan også tænkes ind i nye gør-det-selv-projekter. Og det er faktisk ikke så besværligt, hvis du bare lige tænker over følgende ting. Gå efter kvalitet og lang holdbarhed, når du handler. For gode produkter sparer dig både for tid og penge på sigt. Gå også efter miljømærker og mærkningsordninger, når du handler. Miljømærker som Svanen, Blomsten og Eneklimamærket sikrer, at du ikke udsætter hverken dig eller din familie for unødige kemikalier i hjemmet. Et mærke som FSC er oplagt at kigge efter, fordi med FSC-mærket så sikrer du, at der ikke bliver fældet mere træ i den skov, end den kan nå at reproducere. Og et miljømærke som Svanemærket fokuserer meget bredt. Det kigger både på CO2-udledning, vedligehold og genbrugsmuligheder. Tænk også over, at forskellige produkter har forskelligt klimaaftryk. Skal du for eksempel bruge træ i et gør-det-selv-projekt, så brug massivt træ i stedet for træplader af spån eller finer. For det har lavere klimaaftryk, og det har færre kemikalier. Byg, så det er nemt at skille ad. Det kan lyde lidt banalt at sige, brug skruer i stedet for søm. Men når du bruger skruer, så kan du faktisk meget nemmere udskifte og skille det ad, i stedet for at splitte ad og ødelægge det. Når man er færdig med at bygge, så er der altid en masse rester. Hvis du sørger for at have lidt orden undervejs, så har du et bedre overblik over, hvordan det skal sorteres, og måske også, om nogle af resterne kan blive en anden skuld. Jeg håber, den her video har inspireret dig til, hvordan dine gør-det-selv-projekter kan være lidt mere bæredygtige. På bolius.dk/bobæredygtigt, der kan du hente meget mere viden og inspiration til, hvordan du kan bo mere bæredygtigt.